Denne her video den handler om afsnittet tangent og sekant i Matte B2-bogen på side 59-61. Dette her det er anden halvdel af afsnittet, det vil sige det konkrete eksempel, som jeg vil gennemgå. Teorien den er gennemgået i video nummer 1, og den skulle I meget gerne have set før det her. I video nummer 1, der snakkede vi om, eller gennemgik jeg, hvad en tangentlinje til en graf det var for noget. Vi snakkede også om, hvad sekanten var, og vi snakkede om, hvad der ville ske, når h her bevægede sig ned mod x0, sådan at h blev mindre og mindre, de to punkter nærmer sig hinanden. At teorien var så, at så vil sekantens hældning komme tættere og tættere på tangentens hældning. Det var også det, man kunne udtrykke som, at sekantens hældning nærmer sig tangentens hældning, når h går imod 0, eller at grænseværdien for sekantens hældning er lig med tangenthældningen, når h går imod 0. Nu kigger vi så på det konkrete eksempel, der også gennemgås på siderne i bogen, og det er den funktion, som hedder f af x er lig med en tredjedel x i anden minus 2x plus 4. Og vi skal prøve at finde hældningen for den tangent, som går gennem punktet, hvor x er lig med 4. Og derfor så regner jeg allerførst lige y-koordinaten ud i x lig med 4. Det vil sige, at jeg sætter 4 ind på x's plads, og får så en tredjedel gange 4 i anden minus 2 gange 4 plus 4. Det regner jeg ud, og udregningerne de står alle sammen her. Men i sidste ende så giver det mig altså en y-værdi på 4 tredjedele, og det vil sige, det punkt, som vi kigger på en tangent i, det er det punkt, der hedder 4,4 tredjedele. Det er det, jeg har tegnet her, og det er hældningen for den her tangent, vi gerne vil udregne. Derfor så starter jeg, som vi gjorde i teorien, med at gå et lille stykke hen af x-aksen, nemlig h hen af x-aksen, så vi kommer hen til 4 plus h. I 4 plus h, der har jeg så et punkt, og jeg har en tilhørende y-værdi, nemlig f af 4 plus h. Og punktet P2, som ligger heroppe på grafen, det har altså en x-koordinat, der hedder 4 plus h, og en y-koordinat, der hedder f af 4 plus h. Så kan jeg tegne sekantlinjen gennem de to punkter P1 og P2. Det er sådan cirka den linje, der ligger der. Og sekantens hældning, den kan vi så udregne, fordi det er en linje, som går gennem to punkter. Vi har et x1 og et y1 liggende hernede, og vi har et x2 og et y2 liggende her. Og så kan jeg ved hjælp af formlen y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, altså hældningen for en ret linje, finde hældningen for sekantlinjen. Og hvis jeg sætter mine punkter her ind i den formel, så får jeg, at sekantens hældning er givet ved f af 4 plus h minus f af 4 divideret med 4 plus h minus 4. For at kunne regne det ud, så skal jeg allerførst lige vide, hvad er f af 4 plus h. Og det kan jeg jo finde ud af ved at sætte 4 plus h ind på x's plads i forskriften for f. Det gør jeg lige her. Jeg har altså skrevet forskriften op. f af x er lige med en tredjedel x i anden minus 2x plus 4. Og allerførst så sætter jeg så de 4 plus h ind på x's plads. Her og her. Så regner jeg kvadratet på den toledede størrelse ud og får 4 i anden, det er 16. H i anden, eller det, kvadratet på h, det er h i anden. Og det dobbelte produkt, det er altså det dobbelte af 4h,
det er 8h. Herover der har jeg så ganget ind i parentesen, så jeg får minus 8 og minus 2h, og så til sidst, så har jeg de plus 4, som ryger med herned. Så ganger jeg en tredjedel ind i parentesen her, så får jeg 16 tredjedele plus en tredjedel h i anden plus 8 tredjedel h. Og herover der reducerer jeg, når jeg har minus 8 plus 4, så giver det alt i alt minus 4, og så har jeg lige de minus 2h, som ryger med herned. For at kunne regne videre nu, så laver jeg det hele om til tredjedele. Jeg har altså mine 16 tredjedele, min tredjedel h i anden, og min 8 tredjedel h. Minus 4, når man laver det om til tredjedele, så bliver det til minus 12 tredjedel, fordi 12 divideret med 3, det er 4. Og når jeg laver minus 2 om til tredjedel, så bliver det til minus 6 tredjedel, fordi 6 divideret med 3, det giver 2. Nu har jeg en hel masse tredjedel, som jeg så kan reducere. Først så kigger jeg på de led, der har h i anden, og det er kun det her led. Så her skriver jeg en tredjedel h i anden. Så kigger jeg på alle de led, der har h i. Der har vi plus 8 tredjedel h minus 6 tredjedel h. Og 8 tredjedel minus 6 tredjedel, det giver mig 2 tredjedel h. Og så kigger jeg på de led, der slet ikke har nogen h'er, og der har vi 16 tredjedel minus 12 tredjedel, det vil altså sige 4 tredjedel. Nu kan jeg ikke reducere det mere, og jeg har altså fundet ud af, at funktionsværdien, når x er 4 plus h, det er altså hele det her lange udtryk, der står hernede. En tredjedel h i anden plus 2 tredjedel h plus 4 tredjedel. Det er så også det, der er min y2-værdi, og den her. Så det kan jeg sætte ind i formlen her, så jeg får, at de f af 4 plus h, det var altså lige med en tredjedel h i anden plus 2 tredjedel plus 4 tredjedel. Det var det, jeg lige havde regnet ud. Så skal jeg have mit f af 4 trukket fra, og f af 4, og skal se om jeg kan bladre, det var jo den værdi, jeg har liggende hernede, hvor udregningerne var her. F af 4, det var altså 4 tredjedele. Det hele skulle så deles med 4 plus h, som var min x2-værdi, minus de 4, som var min x1-værdi. I tælleren, der kan vi se, at plus 4 tredjedel og minus 4 tredjedel går ud med hinanden. Og i nævneren kan vi se, at 4 og minus 4 går ud med hinanden. Og hov, jeg kan lige se, at jeg har glemt et h her. Tilbage så har jeg altså en tredjedel h i anden plus 2 tredjedele h divideret med h. Så sætter jeg i tælleren h uden for parentes. Så får jeg en tredjedel h plus 2 tredjedele inde i parentesen. Og det skal så divideres med h. Og fordi der er ganget h på i både tæller og nævner, så må jeg forkorte det ud med hinanden. Og tilbage er der altså en tredjedel h plus 2 tredjedele. Med andre ord så er sekantens hældning lige med udtrykket hernede. Og sekantens hældning, den varierer altså alt efter hvad h er. Alt efter hvor meget jeg er gået væk fra punktet 4, som jeg startede med. Det kan vi se på denne her tegning. Nu har jeg skrevet sekantens hældning, det vi lige har regnet ud
herop. Altså sekantens hældning er givet ved en tredjedel h plus 2/3. Så med udgangspunkt i det 4, hvis jeg nu lader h være lige med 1, så er jeg altså kommet hen til den her værdi, og sekanten ser sådan her ud. Hældningen for den her sekant kan jeg altså finde ved at sætte h lige med 1 ind i formlen her. Og så får jeg en tredjedel gange 1 plus 2/3. Og det er lige med en hel. Ja, der skal stå en tredjedel, det blev ikke så tydeligt. Hvis jeg i stedet havde lavet h være lige med 2, og gå herhen, h lige med 2, så var jeg kommet op i det her punkt herop, og min sekant ville se sådan her ud. Og man kan jo godt se, at sekantens hældning er anderledes end en anden, end det den var før. Og den her sekants hældning kan jeg altså finde ved at sætte h lige med 2 ind i formlen. Så får jeg en tredjedel gange 2 plus 2/3, og det giver mig 4/3 eller en tredjedel. Og det er jo lidt mere, end den var før, så det giver meget god mening. Men det, der altså er vigtigt at bemærke, det er, at hvis jeg nu i stedet for at lade h vokse, så lod h blive mindre og mindre, så kunne vi se, at efterhånden som h blev mindre og mindre, nu prøver jeg lige, om jeg kan tegne en h, der er nede ved en halv. Hvis jeg havde lavet h vokse med en halv i stedet for, så var sekantlinjen kommet herned. Og hvis h blev endnu mindre endnu, så ville den rent faktisk nærme sig tangentens hældning, som er den, vi har hernede. Og det var det, vi gennemgik i teorien i sidste afsnit. Men hvad er så tangentens hældning? Det var jo den, vi meget gerne ville udregne. Og tangentens hældning, det var jo så altså givet ved, at det var den grænseværdi, der er for sekanthældningen. Altså grænseværdien for sekanthældningen, når h går imod 0. Det var det, der skulle være tangentens hældning. Så jeg skal med andre ord finde grænseværdien for en tredjedel h plus 2/3, når h går imod 0. Og hvis jeg kigger på, hvad der sker med det her udtryk her, når h bliver mindre og mindre og mindre, og så tæt på 0 det overhovedet kan være, så vil der ikke ske så meget med det, der står her. Når h ændrer sig, så sker der ikke så meget med det. Men når h bliver mindre og mindre og mindre, så vil en tredjedel gange h også komme tættere og tættere og tættere på 0. Når h kommer tættere på 0, så vil en tredjedel af noget, der kommer tættere på 0, også komme tæt på 0. Så sammenlagt, alt i alt, så vil det her gå imod 0, og det her vil ikke ændre sig. Så hele udtrykket samlet vil nærme sig 2/3, når h går imod 0. Det vil altså med andre ord sige, at tangentens hældning hernede i det her punkt her, x lig med 4, den er 2/3.